Hallo, her er Jesse Rano, og velkommen tilbage til Ark Survival Evolved Pugnacia på The Island Mappet. Prøv lige at se her. Jeg synes, det ser så mega godt ud. Jeg er altså ikke blevet klippet endnu, siger jeg, fordi jeg overvejer at gøre det. Og alligevel, så synes jeg faktisk, det der ser vildt ud. Prøv at se her, når man bevæger sig. Det ser mega åndsvært ud, når man går til siden. Sådan der. Stridthår. Det ser mega fedt ud, det her. En anden super, super fed ting, som jeg har glædet mig rigtig meget til at vise jer, det er, at der er sket noget helt nyt. I kan måske se det i baggrunden herovre bag ved mig. Prøv at se derovre. Der er kommet noget mega nyt. Men prøv at se her. En anden fed ting. Tada! Min base. Jeg har altså rykket min base op fra klippen herop, hvor vi havde base sidst. Og så er jeg rykket den herned, og den er blevet bygget meget, meget større, som I kan se. Prøv at se der. Hov. Hvad er det der? Serrano. Det er latterligt. Det er min grill. Den går ud igennem. Det skal vi have lavet om på. Vi bygger en ny grill. Men så har jeg altså fået sat vores Wall of Fame op herovre. Prøv at se her. Der er kommet en masse navn på. Jeg tror, at det er alle de navne, der var på sidst. Der er Sirk øverst. Svig øverst. Der er Sirk. Der er Frederik LK. Der er Sass. Og der er Cookie. Hvis jeg har glemt nogen, så sig lige til. Der er altså plads til rigtig mange på den her væg her. Og vi laver den bare større. Vi laver den selvfølgelig bare større, hvis der kommer flere navne på. Eller ikke hvis, fordi selvfølgelig kommer der flere navne på. Det er jo klart. Og så er der altså kommet nogle super fede forslag til navn til vores dyr. Så det vil jeg lige starte med. Tracken her. Den kan kun have et navn. Hvor der vi skifte navn? Det her. Den kommer altså til at hedde Hulk. Fordi det gør den bare. Og nu må I ikke skælde mig helt vildt meget ud, hvis der er nogen af de andre, der har et dyr med samme navn. Fordi jeg har ikke lige styr på, hvad alle de andre har kaldt deres dyr. Men den her, den hedder altså Hulk. Den er grøn, og den er mega awesome. Den smadrer bare det hele. Så selvfølgelig hedder den Hulk. Så havde vi den her. Nu skal vi bare se her. Min Ankylosaurus. Vi giver lige den her navn til at starte med. Hvorfor i alverden blinker den igen nu? Det var mega dumt. Okay, den skal også lige have et navn. Og det var faktisk, det var Svig, der kom med et navn til den her. Jeg synes, det var helt vildt godt. Den skal hedde Bob Finn. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke hvorfor jeg synes det her, det er et super godt navn. Måske fordi det var min aprilsnar. Den kommer til at hedde Bob Finn. Den er mega fed. Diloen har jeg altså ikke fundet på et navn til. Dilo, hvad skal du hedde? Hvad synes du, du skal hedde? Hvad skal du hedde? Okay, det ved den ikke. Den ved ikke, hvad den skal hedde. Fedt. Og vores fugl herop, den kan kun hedde én ting. Kom her. Pelagonis, kom her. Kom her. Hvor sindssyg fugl, kom her. Hvor skal du hen? Den er ualmindelig hurtig, den her. Kom nu her. Åndsvendt. Hold nu op. Okay, prøv at se her. Hvis den ikke... Kom nu her! Hvor fanden blev den af? Hallo? Fugl, nu skal du simpelthen stoppe. Okay, hvis den lige gider at sætte sig ned derom, så løber vi bare herom på den her side her. Og giver den et navn. Nej! Fordi den er fuldstændig retarderet. Prøv at se her. Nu får den et andet navn. Jeg har nemlig tænkt mig, at den skulle hedde... Pelagonis, men den kommer altså til at hedde noget andet. Retardo. Sådan der, fordi den er ikke særlig klog, den her fugl her. For ikke ret lang tid siden, det var faktisk mellem de her to episoder her, der måtte jeg hente den ned under jorden hernede. Den var ned under jorden, og jeg havde ingen idé om, hvordan jeg skulle få den op. Men det lykkedes mig at kalde på den, og så kom den altså herop. Nu står den med hovedet inde i væggen, så jeg tænker lidt, at Retardo måske er et super fint navn til den her fugl her. Det kan godt være, at jeg laver det om på et tidspunkt. Sådan der. Okay, se, den står her. Fedt, Retardo. Og så har vi Retardo, vi har Hulk, og vi har Bob Finn. Fedt nok. Jeg ved ikke, hvorfor Bob Finn han står og lyser her. Men lad os lige få samlet ham op og smidt ham udenfor. Det kan jeg ikke, fordi jeg er simpelthen for tung. Du vejer sgu for meget. Du er for tyk. Har du spist metal? Hva? Man skulle næsten tro, du har spist metal. Der har du garanteret os. Prøv at se her. Masser af metal. Hvor er det henne? Metal. 3590. Metal ingots. Du er syg, mand. Okay. Så har jeg fået lavet et seedbench, og jeg har fået lavet... den her Pugnacia smitty, fordi, prøv at se, den her Pugnacia smitty, der skal man bygge det her Colossal Stone Wall. Jeg kommer til at bygge alt for mange. Prøv at se her. Nu har han der de ekstra. Hej. Jeg har en industrial kill. Nå, det er fordi, prøv at se her. Det er fordi, jeg skulle have flyttet den her. Vi skal fjerne den her. Jeg har lavet gasoline, så skal vi fjerne den her. Hov, fordi den står fuldstændig åndssvagt. Sådan der, det var det. Se, så tager vi den her. Nu kan jeg ikke se, om den går ud igennem væggen her. Dilo, du står en lille smule i vejen her, Dilo. Prøv at se her. Upsi. Kan du ikke komme med herover så, i stedet for? Lige der, ja. Der står du perfekt. Hov, Albert og Alberte. Hvad laver I? I soveværelset. Okay.
det er vist ikke. Det er ikke for børn, det her. Okay, så ja, vi skal sætte vores, den her. Skal vi sætte her eller andet sted? Kan vi ikke få den til at stå her? Stille roligt. Jeg vil ikke have den gå ud igennem væggen. Det ser fuldstændig latterligt ud. Jeg kan godt se, at det var praktisk, hvis vi kunne tilgå den udefra. Og så på den anden side, så oh. Hej. Hej, gamle mand. Så bare nej, fordi det ser dumt ud, at den går ud. Hvorfor hulen kan vi ikke det her? Det er da mega åndssvagt. Okay, drop K-mode. Vi må prøve at bygge den uden K-mode. Se, hvornår går den ud igennem væggen? Det gør den der. Lad os lige prøve at se, om vi kan line den op med de der striber nede i gulvet. Sådan her, hvornår går den så ud igennem væggen? Det gør den der. Ud igennem væggen der. Og så skal vi ikke have den for langt derud. Lad os prøve at se, om vi kan sætte den der. Gør den ud igennem nu? Nej. Nej, det gør den ikke. Fedt. Så lad os lige få smidt det her ind igen. Gasoline, sådan der. Perfekt. Så fik vi styr på det. Dude. Og vi har en masse ramper på os, vi heller ikke skal have. Det får vi lige smidt herind. Vi skal altså ud og flække nogle dyr i dag. Eller også skal vi ud og tæmme et eller andet i dag. Jeg tænker måske, det var en meget god idé at komme ud og tæmme noget. Fordi nu har vi de der Pugnacia Trank Darts. Men jeg kunne også godt tænke mig at få fat i det her. Jeg kunne godt tænke mig at få fat i gang. Jeg kunne tænke mig at få gang i det her seeds. Lad os lige prøve at se, hvad vi kan lave. Vi kan bare lave de her almindelige seeds. Jeg har ingen styr på, hvordan det her det virker. Dino, hvad kan vi lave her? Hooptron, Earthboss, Airboss, Waterboss. Okay, det tror jeg ikke lige, vi laver. Consumable, Feces, Magic Fertilizer. Okay, vi skal godt nok... Alt det her, ikke? Det har jeg simpelthen slet ikke styr på. Hvad kan vi lave her? Ej, ved I hvad? Det her, det får vi styr på et andet tidspunkt. Nu skal jeg lige prøve at vise jer... Jeg kan godt tænke mig, at jeg kunne samle den her op, men det kan jeg altså ikke. Kan vi på nogen måde... Kan vi på nogen måde samle Bob Finder op herovre? Hvis vi nu får picket ham op der. Kan vi så smide ham her? Kan vi smide ham her eller andet sted måske? Kan vi smide ham der? Kan vi så gå? Nej, det kan vi ikke. Det kan vi nemlig ikke. Det er fuldstændig galt. Jeg samler ham op igennem vinduet. Det er skidt det her så rart nu. Vi vil gerne ud og ride på Bob Finn i dag, fordi Bob Finn er det fedeste dyr. Okay, men at vi samler ham lige op igen. Så må vi bruge vores retardo udenfor. Væk med dig, Bob Finn. Sådan der. Problemers. Ikke andet end problemer. Men den er ikke blevet fed, den her base. Jeg synes, den er blevet super fin. Det eneste, vi lige mangler at få bygget på et tidspunkt, det er noget lys, fordi jeg har ingen lys over. Jeg har... det eneste, jeg kan, det er, at jeg kan tænde min grill, og det er det. That's it. Og så lyser Bob Finn selvfølgelig også en hel del. Vi skal have lavet en generator på et tidspunkt, og jeg tænker lidt, at vi skal lave et rum til generatoren. Men det bliver altså ikke lige nu. Nu skal vi ud og se, om vi kan tæmme et eller andet sindssygt i dag. Hvor gjorde vi retarder? Han står herovre. Hej, retarder. Vi skal ud og flyve. Prøv at se her. Vi skal se, hvad jeg har lavet her rundt om. Prøv at se her. Der. Jeg har fået sat en gate i. Det er helt vildt. Så nu er der altså lukket af her på vores base. Og det samme har jeg gjort herovre på den anden side. Jeg har sat en af de der colossal walls herop. Oh, vi skal lige have pillet den gamle. No way. Hvad er det, der står der? No fucking way. Det er bare ikke Wild Male Indominus Rex Nemesis. Ej. Seriøst. Det magter ikke. Er det en boss, der står lige op og ned af vores base? Det er fucking løgn, mand. Hvad gør vi? Nej, den gør det der. Nej. Den laver sig om til hvad? Var du fuldstændig sindssyg allerede? Nej. Vi skal væk fra det her. Serrano. Vi mister Tartar, hvis vi gør det her. Oh my god. Hvorfor er der sådan en her? Vi skal have lukket den der væk. Kom nu, let for helvede fugl. Jesus Christ, hvordan gør vi det her, Serrano? Det kan vi jo ikke. Det kan vi jo slet ikke. Kan vi skyde den herfra? Kan vi tage vores trank gun? Vi kan tage vores trank gun. Nice. Okay, nice. Rimelig nice alligevel. Kan vi så trank den herfra? Bliver du sur på os, hvis vi rammer dig herfra? Vi skal se, om vi kan få lukket den der væk, fordi det der... Lige præcis det der, det duer ikke. Vi ramte den. Bliver den sur på os nu? Boom. Bliver du sur på os nu? Rammer vi den overhovedet herfra? Jeg tror ikke, vi kan ramme den. Jeg tror simpelthen ikke, vi kan ramme den. Ej, det er skidt det der. Den vil jeg rigtig, rigtig gerne have væk, den der. Den skal ikke stå her. Ja, vi ramte den. Den skal ikke stå så tæt på vores base, den her. Det er lidt et problem. Det er et kæmpe problem, det her. Går den overhovedet ned på et eller andet tidspunkt? Kan vi overhovedet få den her til at gå ned? Eller er vi bare fuldstændig doomed? Jeg tænker faktisk lidt, at vi er doomed. Der render også... Der render også alfa
dimmer rundt hernede. Christ, mand, det er et problem, det her. Og den har ingen interesse i os lige nu. Hvad laver den, mand? Hvorfor gør den det? Kan den overhovedet få skade af det her? Okay, jeg prøver lige at kæmpe lidt videre med den her. Prøv lige at se, om jeg kan få lukket den væk. Og så ses vi igen lige om lidt. Det er kæmpe problemer, den er herovre. Det skal den altså ikke være. Det burde den ikke være. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få lukket den væk. Vi ses lige om et øjeblik. Så er jeg tilbage igen. Jeg opgav simpelthen den der. Jeg opgav den. Jeg fik den kajtet over på den anden side af øen, og så må jeg håbe på, at den løber væk. Ellers så dør vores base nok bare. Det er mega skidt. Jeg ved ikke, hvad vi gør med sådan en Indominus Rex. Men prøv at se, jeg kom til at tænke på. Vi har jo en Super Trank Rifle. Skulle vi ikke lave sådan en? Jeg ved godt, der er nogen af os, der ikke bruger den, eller der er nogen, der ikke bruger den her på serveren. Men jeg tænker lidt, at vi godt kunne lave sådan en Trank ting der, fordi det kunne da være rimelig nice. Jeg ved godt, det måske er lidt usportligt. Hvad var det, den skrev? Hvad var det, den krævede? Trank? Super Trank, der er Super Trank. Vi skal bruge hide og metal. Okay, vi skal bare bruge metal og hide. Det burde vi have med os af. Der, hide. Flot, så rammer. Dude, sådan der. Hide. Og dude og metal. Nu har vi masser af metal. Vi kan lave 16 Super Trank Rifles. Skal vi ikke bare lave en? Og så de der Super Trank Guns, der skal vi bruge narcotics. Dem har vi 380 af. Burde også være rigeligt. Så kan vi lave 38 Super Trank Darts. Ved I hvad? Det gør vi bare. Vi bygger bare dem der. Sådan der. Perfekt. Inventory har Super Trank Rifle. Den tager vi ned i stedet for den der long neck rifle. Jeg skal lige prøve at se, om den giver mere skade eller ej. Hov, craftables. Der. Så her. Hvor havde vi long neck rifle? Den her. Den giver 414, og den her, den giver 500. Okay. Det er en rigtig long neck rifle, vi har taget fra. Den smider vi ind i... Ikke det skab. Det var ikke det skab, så har du. Hvad med det her skab herovre? Ja, lige præcis det her skab her. Sådan der. Og vores pike skal vi lige have ned, så er der nemlig styr på det. Jeg skal have bygget nogle, jeg har en tom plads her. Jeg skal have bygget nogle faldskærme på et tidspunkt, fordi jeg har det altså med at komme til at hoppe af retarder derude. Og det er altså ikke super smart, hvis man er højt oppe i luften. Sådan her, crystals, cementing based, olie, det kan vi lige smide herover i. Vupti, vi har med sig olie herover i, for da vi byggede benzin. Sådan der, olie, super fedt. Ved I hvad? Så er vi klar til at tage ud igen. Vi skal lige ud med Bob Finn her. Det er altså lidt et problem, jeg ikke kan flytte Bob Finn. Vi må have tømt ham på et eller andet tidspunkt. Lige nu kan jeg bare få lov til at stå der og tøffe rundt. Hej, retarder, der var du. Super fedt. Sådan her, perfekt. Lad os komme ud og se, om vi kan finde et eller andet super lækkert. Jeg tænker lidt, at vi skal se, om vi kan få en af de der... Jeg så nogle af de der... Tager vi lige den lange vej rundt her. Vi skal over i Redwood, fordi jeg så, at vi kunne få nogle af de der dyr, der klatrer rundt op i træerne. De er mega bladrede. Sådan en kunne jeg godt tænke mig. Jeg har ingen idé om, hov, fik vi nu overhovedet noget? Vi ikke en skid kød fik vi med ud. Fedt, Serrano. Super nice. Ja, det kan vi skaffe på vejen. Vi skal nok få et eller andet at spise på vejen. Ikke til os selv, men mest til det dyr, vi nu skal fange. Fordi jeg tror faktisk, at den spiser kød, sådan en. Det håber jeg lidt, den gør. Vi skal have sådan en... jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er også lige meget. Jeg kan se dem lige om et øjeblik. For de sidder i alle træerne herovre. Eller i hvert fald i mange af dem. Er der nogen her? Det er fuldstændig sindssygt, den her. Jeg ser der sidder sådan en i træet. Den der. Lige præcis den der. Ikke, måske ikke lige præcis den. Men sådan en der. Ja, Tykaleo. Er det hedder? Tylaculeo. Okay, fedt. Sådan en der. Bare et andet level. Fordi det var ikke særlig højt level. Så de sidder rundt i mange af træerne. Problemet er, at hvis vi kommer for tæt på, så bliver vi nakket. De er nemlig fuldstændig sindssyge. Eller det ved jeg ikke, om det er. Men det lader vi bare, som om det er, ikke? Fordi så bliver det farligt. Der sidder en rigtig mandig en derinde. Den skal vi ikke have. Vi skal ikke have en lyserød en. Det gider jeg ikke. Uanset om den så er level 800. Vi skal ikke have en lyserød en af dem. Det lader vi altså elgen om. De der lyserøde dyr der. Det er ikke mig. der er også en bjørn. Vi skal også have bjørne. Vi skal have så mange dyr. Se, hvor er de nu henne? Er der nogen her? Vi skal helst lige have dem et eller andet sted, hvor vi også kan lande. Nej. Vi flyver lige herind. Vi flyver lige herind og kigger. Fordi de plejer altså at sidde herinde omkring et eller andet sted også. Der er så mange fede dyr herinde, mand. Det er ikke, fordi de er fede, men de er bare blærede. Mega blærede dyr. Hvad er det her? Hvad er det, der ser sådan ud? Hvorfor er der sådan en der også? Hvad er det for en? Er det sådan en? Er det det samme? En Indominus Rex Nemesis. Oh my freaking god. Hvad kan man... Vi skal altså lige bare se, om vi kan trænke sådan en med en super trænk god. Kan vi det? Sådan. Er du lat nu, Gun? Kom så. Er du lat?
Vi kan ikke se en skid her. Jeg kan overhovedet ikke se en bjælle, når vi flyver der. Og vi skal ikke være tæt på den, tror jeg, fordi så har vi et super stort problem. Upti. Og den her fugl der, den er simpelthen så fucking hurtig. Sådan her. Nej! Kan vi ikke bruge vores super trink dart herfra? Oh my god. Okay. Vi kan godt tage den frem, men vi kan ikke bruge den. Det er lidt et problem, ikke? Kan I godt se det? Det er lidt et problem. Kan vi lande herop? Hvis vi nu kan lande her. Stille og roligt. Stille og roligt, Måns. Sådan her. Måns Moe. Kan vi så ramme den herfra? Det her, det er eddermame risky. Det ved I godt, ikke? Og det var slet ikke det her, vi skulle. Vi skulle bare have sådan en tykalocykuleo, eller hvad det hedder. Hov. Kan vi ramme dig? Nej, kunne vi ikke. Fedt. Så går jeg nemlig. Og den bliver sindssygt sur, den der. Skal vi vide? Ja, vi ramte den. Og den gik ned. Og hvad gør vi så? Man kan godt trænke dem. Okay, det var nice. Det er meget rart at vide. Så det vil sige, hvis nu den der er over ved vores base også, så tæmmer vi den. Eller hvad? Kan vi tæmme den? Kan vi overhovedet tæmme den? Jeg ved ikke engang. Jeg aner ikke, hvad de hedder. Trudons. For helvede. Undskyld. Jeg hader Trudons. Jeg hader de der dyr. Hvor er det åndssvagt. Hvad kan sådan en her? Hvad kan sådan en der? En Domnus Rex Nemesis. Jeg skal lige prøve at se. Nu bliver vi lige på vores fugl. En conscience. Put food in inventory to tame. Kan vide, hvad de æder, de der. Okay, nu ved vi, at vi godt kan trink dem. Trudons. Okay, okay. Raw meat. Raw meat og hide. Okay, land her. Vi lander her, Stallone. Jeg ved, at... Kan vi gå ind i den? Nej, det kan vi ikke. Det kan vi ikke, så Anna. Okay, kan vi hoppe af her, Stallone? Nej. Okay, så lad os se om... Christ, nu kommer jeg til at gå ind i den forkerte. Vi skal lige være i nærheden af vores fugl også. Fordi, hvis vi nu bliver hapset af de der Trudons, så bliver jeg fuldstændig sindssyg. Jeg gider ikke dø herovre. Spiser den kød? Ja! Ja, en Domnus Rex Nemesis! Oh my goodness! Og hvad kan den? Det var ikke meningen, at vi skulle tæmme den. Jeg skulle bare se ham. Wow, i level 194. Jeg ved ikke, om det er godt. Men er der da sindssygt et mega bladet dyr? Wow, hvad kan den? Og vi kan ride på den! Uden sadel! Wow! Alle andre dyr, go home. What? Vi har sådan en her! Jeg er målløs. Jeg er simpelthen målløs. Prøv lige at se her, dude. Den er mega fed. Hvad kalder man sådan en her? Undskyld, jeg banner. Må jeg godt lige banne bare én gang i min video. Fuck, hvor er den fed. Undskyld. Sæt lige selv en bibel, hvis I ikke synes, det lyder pænt. Men er du da sindssyg? Nå, mand. Okay, hvad gør vi? Vi skal flække noget. Vi skal lige have parkeret retardo et eller andet sted. Retardo? Det var slet ikke sådan en der, vi skulle have, jo. For helvede. Sæt lige den her. Sæt dig ned. Retardo, sæt dig ned. Slap af. Sæt dig ned. Sådan der. Perfekt. Hvis du lige står her. Ups. Så kan vi lige have noget på den her. Hops. Kom nu. Au, det gjorde nas. Vi skal her på den her. Vi kan ride på den uden sadel. Hvor som er det her lige? Hvad har den overhovedet stats? Den har desværre kun 217.000 i liv og 396 i minidamage. Men den er garanteret. Hvad kan den? Wow. Den skiftede farve. Hvad laver den? Sig mig, er du hul i hovedet? Nej. Hvad laver den? Hvad skete der med os? Nej. Jeg har ødelagt den. Jeg har ødelagt vores Indominus Rex. Nej, vi blev til en helt flok dyr. Hvordan kommer vi så ud af det igen? Sådan der. Hvor er det fedt der. Hvor er det nice. Hvad skal vi ødelægge? Hvad skete der med os her? Har vi nogen dyr med? Summonede vi lige alle dem der? Gør vi det? Summonede vi lige det der? Den skal have noget mini damage, og den skal have noget movement speed på et tidspunkt. Summonede vi lige alle dem der, eller hvad? Ja, yeah, Raptor Pack Minions. Hvor er det mega awesome der. Kom her, Trudons. Er det Trudons der? Hvad? Er det her Trudons, eller hvad? Den kan ikke skide den her. Den er fuldstændig hjernet, den der. Dø for helvede. Jeg skal smadre her, skal jeg. Hvad er I for nogen, mand? Hvad kan I? Nu fryser jeg. Okay, det er nok fordi jeg sidder på ryggen den her. Jeg tænker lidt, at den her, den måske er sådan en, der giver frostskader og sådan noget. Archer. Ja, dø Archer. Jeg er ligeglad. Jeg skal bare dø. Hvad kan du mere? Hvad kan du, når du gør sådan her? Hvad kan du så? Boom! Sådan der! Archer. Nu slås vi med et eller andet. Vi slås med noget, Serrano.
Sådan der. Det er sådan en der. Den skal også bare dø. Den gør ikke særlig meget skade, den her. Vel, I kan også se, den er en lille smule tom. Wow, der er en fugl. En fugl. En fugl. Dø, Serrano. Vi kan gøre sådan her. Come on. Vi skal dræbe den her fugl her. Come on. Igen. Kan du gøre det der igen? Kan du gøre det her? Sådan der. Jeg skal lige holde øje med vores eget liv. Nu er vi også sultne. Okay. Gør det sådan her. Vi spiser lige lidt her. Sådan der. Hvor er den blæret det her, mand? Og vi har et helt raptor-pack. Hvor er det sindssygt. Det går bare fuldstændig amok på alt muligt. Vi skal altså godt nok lige have pumpet den her i noget mini-damage, fordi den er halsløg, ikke? Den er rimelig halsløg. Og den er også lidt sløj til at løbe rundt. Åh, hvor nice. Den er alligevel nice. Selvom den er halsløg, ikke? Så er den altså rimelig nice. Nu kan jeg slet ikke huske, hvor vi parkerede Retardo. Hvor gjorde vi af ham? Var det hernede? Var det herop? Der er et eller andet rødt. Åh, nej. Åh, nej. Den skal vi nok væk fra, den der. Så den anden vej. Den anden vej. Ellers så ryger den her. Og skal vi ikke sige, at jeg prøver at flække en masse ting med den her. Og få den lidt op i level. Og så drøner jeg hjem på basen. Og så ses vi bare igen. Lige om ikke særlig lang tid. Jeg skal lige have smadret alt, hvad der er her. Åh, nej. Det var sådan en conflagration ting igen. Ja, I skal bare dø alle sammen. Hvor er den fed, den her. Ja, det kunne jeg godt vende mig til, det her. Den er mega fed. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad den er, den laver. Den lavede det der pack. Hvad kan den mere? Den kan gøre sådan der. Og den kunne gøre noget på... Okay, jeg har ingen idé om, hvad jeg laver. Jeg har ingen idé om, hvad jeg laver her. Jeg skal i hvert fald have noget mere mini damage. Sådan her. Ja, hvor nice. Ved I hvad? Vi ses lige om et øjeblik igen. Så er jeg ved at være hjemme på basen. Den er altså mega fed, den her. Den er ikke så fed, som den ser ud. Den ser bedre ud, end den egentlig er. Men den gør lidt mere skade nu, end den gjorde før. Det fedeste, det er det her trick her, den laver her. Den her. Det ser så godt ud. Boom. Og så det der lille pack, den kan få af ekstra dinosaurer med rundt. Det er sådan nogle alfa raptor. Jeg synes, den er mega, mega fed, den her. Lille minus. Den sidder altså fast i alting, den her. Den er lidt dum. Nu skal den ind ad døren her. Sådan. Lad os få den indenfor. Kom. Velkommen hjem, buddy. Du skal bo her. Vi må heller lige få lukket porten her efter os, så der ikke kommer noget andet ind. Blandt andet den der langfingersaurus, den kan vi ikke lyst til at få ind. Så vi lukker lige der. Hvor bliver vores retarder? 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 Hallo? Hallo? Du lever virkelig op til dit navn, retarder. Kom her. Pipfugl? Hallo? Ej, Jesus Christ. Den er altså ikke særlig klog. Den er overhovedet stone. Nå, fedt. Så fik vi lige samlet sten. Det var flot, Serrano. Mega blade. Vi skal lige parkere den her, sådan så den ikke æder for mange af de der træer her. Jeg kunne godt tænke mig, at de her træer, de stadigvæk er rundt omkring. Nå, kan vi ikke spise den der skildpadde? Prøv at se, den er jo ikke fuldstændig sindssygt vild, den her, fordi... Næh, den gør ikke sådan rigtig meget skade, vel? 1546. Det er altså ingenting i forhold til sådan en kæmpe, kæmpe dyr her. Den burde bare æde den lige med det samme, den her. Come on. Flæk den nu. Come on. Det kan ikke være rigtigt. Det er en fucking skildpadde. Kom nu. Dø. Sådan der. Okay. Det var så ikke bare en skildpadde. Den var vel 840. det kan godt være, det var derfor. Det kan godt være, det var derfor. Den var lidt tough. Okay. Ikke for mange træer her, så Arne. Vi vil gerne. Nej. Retardo. Det er simpelthen for mærkeligt. Den skal hænge fast. Den der, det kan jeg simpelthen ikke forstå. Okay. Unfollow. Kom her. Det her, det duer ikke. Retardo. Hallo. Kom her. Hops. Så tager vi lige dig først. Så tager vi lige dig og sætter dig herover, fordi det duer slet ikke der. Det er jo fuldstændig hul i hovedet, at den skal være sådan her. Stå stille her. Perfekt. Og du står bare der, du laver ikke noget. Nu skal vi altså lige have den her op på plads. Vent lidt. Vi kan da måske samle den op. Hvorfor har I ikke gjort det? Jeg er ikke vant til, at vi har det der samlet op, Mart. Det er jo latterligt. Vi kunne bare tage den på skulderen. Hold nu op, så rammer. Jesus Christ, man. Prøv at se her. Vi kunne bare... Okay, primal meat. Og hvad? Nå, det var fordi, vi slog sådan en mærkelig ene ihjel ude i sumpen. Primal Hide. Ah, hvor nice. Mega nice. Okay, prøv at se, hvis vi smider den her ind i og trykker Remote Use, så burde vi... lige kunne fjerne den igen. Dut. Så burde vi kunne samle den op. Ja, sådan der. Så har vi... Wow. Okay, er det her lidt buggy, eller hvad? Er det her en lille smule buggy? Vi buller rundt med den her på skuldrene. Se, men den er mega nuttet. Det er en mega nuttet lille en. Indtil at vi... Oh my god, man. Det må da være en mega bug, det her. Den kan gøre sådan. Bare fordi vi er sådan en på skuldrene. Upsi, lad os komme herop. Kom, kan vi det? Kan vi måske lige få lov til at komme derop, hvor vores gamle base den stod? Kom nu, Serrano.
Hops. Åh, det var ikke til at se en skid, når det hele det buler rundt sådan her. Kom nu her. Sådan her. Perfekt. Hvis vi så lige kunne få lov til at gøre mig hele vejen op her. Sådan her. Så kan vi stille den her. Se her. Så kan den stå her. Den er så fed. Den ser så mega blad ud heroppe. Og den kan altså få lov til at stå heroppe og bo her. Du skal bo her, buddy. Ja. Åh, hvor er du grum. Jeg elsker den der. Jeg elsker det der look der. Vi skal altså lige, vi skal se om ikke. Jeg har ikke set den anden. Den, der var her i starten. Jeg har ikke set den. Den gik rundt dernede på den der side der, men jeg har ikke set den endnu. Så det kan være, jeg tænker lidt, at det kan være, at den måske er skrevet over på fastlandet. Hvis den er det, så må vi over og fange den. Men hvad? Det bliver altså i næste episode. Det må nemlig alt være noget for den her gang fra Ark Survival Evolved. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at kigge med, og så håber jeg, I gider at kigge med næste gang, når vi er tilbage i det her super fede mod, man kan kigge noget i jorden. Det er bare smart. Det bliver mega, mega smart. Men tusind tak for den her gang, og på gensyn næste gang. Vi ses. Hej hej.